sådan en lidt speciel aften, fordi du er her jo ikke alene, selvom du står her alene lige nu. Prøv lige at fortælle lidt, hvis du har lyst. Ja, jeg har min kæreste med, men som sidder inde i Palmesalen allerede, og han ville rigtig gerne med. Min kæreste er musikproducer og er typen, der ligesom sidder bag ved artisterne. Og jeg tror ikke, at jeg er hans artist på nogen måde, men der er bare nogen, der er til en rød løber, og nogen, der ikke er. Og det er ikke, fordi han siger, at han ikke vil med, men det er bare ikke ham. Og der har det været meget naturligt for mig ligesom bare at sige, at det er helt fint. Hvis det ikke er noget, du vil gerne vil, så skal du lade være. Fordi det er jo mit arbejde, det her. Det er ikke hans. Så det er ikke for at holde ham hemmelig, men det er egentlig bare for at lade ham være ham. Og til allersidst. Ja. Hvor lykkelig er du på en skala fra 1 til 10? Kæmpe 12. Det er en 12'er.